Når sommeren går på held, har vi efterhånden vendt os til, at vi skal til at kigge i en ny standard. Og det er jo sådan, at standardsamlingen til installationsbekendtgørelsen, også kaldet HD 60-64-serien, ja, den er nu kommet i en ny udgave, og vi er efterhånden kommet til en 9. udgave. Og udgangspunktet er jo, at når man projekterer installationer, så skal man anvende den nyeste udgave, altså 9. udgave. Og så er det jo sådan, at man har 3 år til at færdiggøre den projekterede installation, så der er altså principielt mulighed for at anvende 9. udgave til færdiggørelse af allerede projekterede installationer de næste 3 år. I 9. udgave af håndbogen til installationsbekendtgørelsen, DSHD 60-64-serien, er der sket noget der? Ja, det er der. Der er selvfølgelig sket nogle mindre redaktionelle ændringer, men jeg vil da fremhæve 2 kapitler, 2 helt nye kapitler. Dels så er der kommet et nyt kapitel 43, og der kunne jeg jo eksempelvis fremhæve, at der nu er et værktøj til fastlæggelse af dimensioneringsstrømmen. I mange år har vi jo været sådan lidt tvivl om, hvordan er det egentlig, jeg skal fastlægge dimensioneringsstrømmen. Og nu er der kommet et godt nok informativ anneks til kapitel 43, som angiver, hvordan man kan fastlægge en dimensioneringsstrøm, en belastningsstrøm. Og en af de ting, som man har taget med, det er en mærkesamtidighedsfaktor. Man har mulighed for at anvende en mærkesamtidighedsfaktor, når man skal fastlægge dimensioneringsstrømmen. Det er jo selvfølgelig så sådan, at hvis man skal anvende en mærkesamtidighedsfaktor, så skal man gøre det på en seriøs og valid måde. Altså man skal fastlægge en mærkesamtidighedsfaktor, hvis man har tilstrækkelig kendskab til at kunne fastlægge en mærkesamtidighedsfaktor. Og det er jo selvfølgelig også sådan, at hvis forholdene ændrer sig undervejs, og man nu får en anden mærkesamtidighedsfaktor, eller måske mærkesamtidighedsfaktoren ændrer sig til en, ja, så er man så nødt til efterfølgende at ændre på installationen, for så har vi et nyt dimensioneringsgrundlag. Og uanset hvilken mærkesamtidighedsfaktor man nu vælger at anvende, så skal man jo være opmærksom på, at man altid skal sikre sig, at installationen ikke er farlig. Og det vil sige, at man skal sikre sig, at lederne de ikke antager en ledertemperatur, som er skadelig for lederisolationen. I håndbog 183, 9. udgave, ja, der er der også kommet et nyt kapitel 716. Og nummer 716 afslører, at vi er inde i et særligt område eller særlige installationer. Og det er vi også, fordi 716, det er der, hvor vi kan finde noget omkring PoE-installationer. Eller det er nogen måske kunne finde på at kalde datainstallationer, hvor man bruger PoE-installationer, Power over Ethernet-installationer, til forsyning af eksempelvis armaturer eller lignende. Det er altså nu muligt at forsyne via den kabling, man har til ens IT-infrastruktur alligevel. Og der er selvfølgelig nogle spilleregler for, der er nogle begrænsninger af strømme og deslige, men det er en mulighed. Men det korte og lange er, at nu er der altså kommet et kapitel 716, som fortæller noget om, hvordan man kan lave disse installationer, hvor man forsyner over den EDB-kabling, datainstallation, Power over Ethernet-installation, som man alligevel har lavet, og kan bruge den til en effektdistribuering. Det næste store spørgsmål, som jo egentlig ikke har noget med kapitel 716 at gøre, det er jo så, om det her arbejde med disse installationer er et autorisationskrævende arbejde. Der er ikke noget entydigt svar på, at det er et autorisationskrævende arbejde eller ej, som situationen er lige nu. Men man skal i hvert fald ikke bruge tid på at lede efter et svar i standardsamlingen, for den har intet at gøre med, om det er autorisationskrævende arbejde eller ej.